Hej, mit navn det er Jonas, og det her det er min synopsis, som jeg har skrevet sammen med Emilie Ø, Tina. Vores tema det er barndoms betydning, og det bilag vi har valgt, det er artiklen skrevet af Lene Kjeldgaard, der hedder Du er grim og dum. Den er skrevet i BT den 15. december 2012. Vores problemformulering lyder, hvilke former for omsorgssvigt har Gry gennemgået i løbet af hendes barndom, og hvilke faktorer har været med til, at Gry blev til en mønsterbryder. Vores problemstillinger lyder, hvad kendetegner et mønsterbrud? Hvilke faktorer er væsentlige for mønsterbrydere? Hvad har gjort, at Gry har endt i dag, hvor hun er i dag, på trods af hendes barndom og omsorgssvigt? Og hvilke reaktioner og adfærd havde Gry i løbet af hendes barndom? Så har vi lavet en analyse, som nu vil læse op. En definition på mønsterbryder kunne være en person, som bryder den sociale arv. Personen ellers kunne risikere selv at få f.eks. misbrug, alkohol, ingen uddannelse, vold med mere. Et mønsterbrud er derfor, når denne person formår at bryde den sociale arv for ens familie, forældre. Mønsterbruddet kommer i den grad også an på mønsterbryderens resiliens, sociale og personlige kompetencer. Og så vil jeg beskrive, hvad et mælkebøttebarn er. Et mælkebarn er en betegnelse for børn, der er opvokset i belastede og risikofyldte miljøer. Det vil sige omsorgssvigtede børn. Navnet stammer fra planten, som har evnen til at vokse på trods for sine vanskelige vilkår, behandlet spirer igennem asfalten. Altså det er et billede på børn, der udvikler en særlig resiliens, og på trods af modstand i belastede miljøer, klarer sig godt. Mælkebøttebørn er også mønsterbrydere. De har ofte oplevet omsorgssvigt, fysisk og eller psykiske overgreb. Dette kan de være opvokset med utilregnelige forældre. I en søskendeflok er der oftest ikke flere mælkebøttebørn, og derved bryder fri fra miljøet. Mælkebøttebarnet tager ansvar og hjælper de andre familiemedlemmer. Dette opleves eksempelvis med Lisbeth Zornig. Og Lisbeth Zornig, det er det artiklen handler om, hvor man hører lidt om hendes liv og hendes barndom, hvad der skete, at hun er blevet mønsterbryder, hvad hun har gjort og hvad hun har gennemlevet igennem sit liv. Og det hun starter med at have 3 gode år, giver hende en hjælp senere. Hun lærer de basale ting, man skal som barn, eller som et barn har brug for. Hun lærer de basale færdigheder, og det er noget, som også Daniel Stern præsenterede det begyndende selv på helt frem til det narrativ selv. Så hendes udgangspunkt er godt, men på grund af hendes mors manglende tilstedeværelse i de første 3 år, hvor næsten ingen ansigtsduet og kontakt er mellem barnet og moderen, og hun ikke vil passe barnet, bliver hun ikke en af barnets primære omsorgspersoner. Så det vil sige, at Lisbeth hun får det svært, fordi hun ikke har en, ligesom kan knytte sig til, ligesom kan regne med, at altid er der. Grys barndom er præget af vold og ulykkelig kærlighed, samt ingen gensidig kærlighed fra sin mor. Hendes halve år i isolation, hvis du kalder det, hos mosteren, hvor hun ingen kontakt har med omverdenen, gør, at hun får det svært socialt med andre mennesker. Og det er ligesom også noget, der kan påvirke Gry senere hen. Gry har altid manglet en moderlig rollefigur i sit liv, enten når moderen fraværende, eller som i hendes stedmors tilfælde en psykisk plage overfor Gry. Og det hjælper ikke ligefrem, at du har en psykisk syg, eller ikke psykisk syg, men en meget irriterende stedmor, der ligesom ikke vil hjælpe dig, når du har det svært med din første mor. Ligesom får svært ved at tro på andre mødre også, og ligesom deres skulle knytte tillid til dem og knytte et bånd til dem. På grund af hendes unge alder havde hun selvfølgelig svært ved at takle det, fordi hun socialt psykologisk bliver ekskluderet fra den gruppe, hun burde kalde familie. Her der kan vi inddrage noget socialpsykologi, hvor du ligesom bliver udelukket fra den gruppe, ligesom du burde være en del af, men ikke kan være en del af. Hendes uddannelse reddede hende fra at ende i samme grøft som sin mor, og dermed brød hun mønstret. Så hendes uddannelsesvej igennem det reddede ligesom hendes liv, og hun blev ligesom et bedre menneske, hun brød det mønster. Og så har vi noget om social indlæringsmodellen af Bandura. Det kan virkelig anvendes her, da omverdenen i den grad præger Grys person og adfærd. Mønsterbrud kan analyseres ved hjælp af modellen, der hedder mønsterbrudsprocessen. Gry går igennem de forskellige stadier, som er betydningsfulde begivenheder, vellykkende handlinger og mestring af tilværelsen, som giver den øgede selvværd. På den måde kan Grys mønsterbrud på de forskellige stadier blive defineret, og risikofaktorer samt resiliensfaktorer kan blive overvurderet. Eller vurderet. Og så havde jeg skrevet begreber ned, jeg ved ikke, hvor vigtigt det er lige nu, men
Jeg kan godt nævne dem op. Det er resiliens, omdrejningspunkter, mønsterbrud og modstandsdygtighed, social kompetence, personlig kompetence, støttepersoner, risikofaktorer og resiliensfaktorer. Og så har vi nogle modeller, vi ligesom har valgt, hvor den første, jeg vil ikke huske, hvad den hedder, det er ikke så godt, men hvor du ligesom har personen, som ligesom gør en bestemt adfærd, som ligesom enten så giver noget til omverdenen, og omverdenen reagerer så på personen, på grund af personens adfærd. Og så har vi mønsterbrydningsprocessen, hvor du har ligesom den sociale arv i baggrund, som er dine forældres miljø, altså dine forældres baggrund, du ligesom har, hvordan de er, har sådan opdraget dig. Og så hvis de nu har haft et dårligt job, så kan det være, at du ender med et dårligt job også. Og så er det også det miljø, du kommer fra. Hvis du kommer fra et belastet miljø, så kan du ligesom, hvis du bryder ud af det miljø, så er det brugt social arv. Og det kan være en meget vigtig begivenhed i dit liv, hvor det ligesom hjælper dig på vej. Og så er det, du vellykkede handlinger ligesom sker, at du ligesom positive faktorer, der indspiller der. Og så til sidst, så får du så de nye mål. Og her i Grys tilfælde, der var så en uddannelse, der sådan hjalp hende væk fra det jo. Og så relevante passager fra casen, det er ligesom hendes livslinje, vi har valgt. Så de første 3 år sit liv husker hun som gode. Og så da Gry var 5 år gammel, kulminerede forhold mellem hendes forældre. Da Gry var 10 år gammel, flyttede hun tilbage til sin mor, selvom moren siger til sin datter, at hun ikke ved, om hun er i stand til at tage sig af hende. Da Gry var 15 år, blev hun tvangsanbragt på en akut døgninstitution. Da er hun kæreste med en mand, hun kender fra sit gamle studiemiljø, som også kommer fra Esbjerg. Så vi kan til sidst konkludere, at forbilleder det er Zornig. De forskellige faser Gry går gennem sit liv, mælkebøtte børn, resiliens, støttepersoner, stærk fysisk med mere. Lidt fra kommunen, hvad gjorde Grys mønsterbrud? Ja, vores konklusion er ikke lige så god, det virker. Men vi konkluderer ud fra det, at Gry hun gennemgik den her lange proces, hvor hun havde et meget belastet liv, og også kom fra et belastet miljø. Men hun brød ligesom den sociale arv og kom væk fra alt det slemme ved at ligesom tage sin uddannelse og blive fokuseret på den, med at få de nye mål. Så ja, det var sådan set det. Så takker jeg herfra. Hej hej.